man træder ind i klatrehallen, så er det lidt ude for virkeligheden, eller sådan, man kan bare fokusere på, hvad der er lige her nu foran en. Jeg blev egentlig introduceret til klatring igennem en veninde i gymnasiet, som klatrede. Problemet dengang, eller hvis man kan kalde det et problem, det var lidt, at der var en fyr, jeg ikke turde møde. Eller jeg var lidt bange for at møde ham ude i Aarhus Klatreklub. Så jeg begyndte aldrig til klatring i Aarhus. Men da jeg så flyttede til København, var der en af mine andre veninder, som var begyndt på det her introduktionshold. Og var helt oppe at køre over det. Maria, du skal med, det er mega sjovt. Og kom nu. Og jeg var sådan, yes, fedt, endelig en mulighed for at komme i gang. Og der er ikke nogen, jeg kender herovre, så der er ikke nogen, der ligesom jeg er pinlig over møde. Så jeg kom på det her hold, og fandt ud af, at det faktisk var virkelig sjovt. Det klatring, jeg klatrer, kalder man bouldering. Og det er klatring i lav højde over madras. I bouldering, der har du bare den der madras, man ligesom falder ned på, som er din sikkerhed. Klatrehallen ligger virkelig langt væk. Især på dage, hvor det regner. Men glæden ved at komme ind, og glæden ved at kunne koble af, og møde de folk, man nu kender derude og klatrer med, at det, der trækker mig derud. Du kører bare pokkes, ikke? Jeg har rigtig mange ting, jeg tænker på oven i hovedet, sådan i dagligdagen. Og det er bare rart at kunne slukke for det og blive lidt fysisk i kroppen. Her det sidste års tid har det været meget et middel til at bearbejde nogle følelsesmæssige ting. Jeg mistede min far i sidste august, og han betød rigtig meget for mig, og betyder rigtig meget for mig stadigvæk. Så det var et ret stort tab. For mig var det i hvert fald rigtig svært at bare gå rundt derhjemme og blive rastløs og være ked af det. Så det at kunne komme ud i et fællesskab, du enten bare kan være i, men du kan også godt bede selskabet om at være der for en og snakke med dem, der nu er derude, om hvad der nu måtte foregå inde i mit hoved, har været en rigtig stor hjælp for mig. Folk er skidesøde, man får altid et smil med, eller en knuser på vej ind ad døren, eller har man haft en lidt dårlig dag, så får man lige et ekstra godt knus. Der er bare sådan en hyggestemning. Der er sofaer, hvor man kan sidde og snakke, og det er ikke ligesom et sted, man tager hen og træner, og så er man der kun, når man træner. Man er også derude, når man bare har lyst til at være derude. Jeg har fundet ud af, at jeg synes, det er virkelig sjovt. Og jeg egentlig også godt kan blive god til det. Det giver mig styrke, både indvendigt og udvendigt. Det er også en motivationsfaktor for at blive ved. Klatring, det er den bedste ting at have med i sin rygsæk. Fordi i princippet så skal jeg kun bruge et par sko.